episode 2 er det nu. I dag der skal der er mig og Lukas i gang med at lave vores eller player, hvad man kalder det. I gang med at lave vores ja. Lukas han er godt i gang den nu med at lave den, og det er min jeg skal lave, det er bare jeg laver det græs her for det er din der ikke er nogen dør. Jeg prøver at lave det bare nu helt almindeligt turligt her. Og så sådan. Siden så det i går, så mit sommerhus det er færdigt med. Det ser sådan her ud. Og skal vise en lille detalje på den også. Ja, det her indtil videre, det er indvendigt det her nu. Det er fordi vi skifter survival tidspunkt, og vi har Marianne givet mig ind i går. Der har vi fået det her ud, det er vores søn vi har fået ud af det her indtil videre nu. Og så har jeg det her, så var jeg inde og købe ind i går. Den købte jeg det her i går. Golden chef. Den skal ned, den skal. Alt sådan noget. Så jeg har lavet et lille bitte rum hen til mig selv, hvor jeg gør sådan her. Så jeg gør sådan her. Den der behøver så jeg jeg faktisk skal gå og pigen op igen sådan her. Så går det ud igen. Og så der er lukket selv igen selvfølgelig. Herinde der har jeg lavet et lys hen, og så er jeg i gang med at lave en. Det er ligesom noget jeg lavede i går der. Så er jeg i gang med at lave en trappe ind til min hemmelige kontor, den der under den hemmelige hus. Og jeg regner med, at det der jeg kan være, det der ikke kan selv at være i fred just nu. Ved jeg aldrig, hvis man kunne besøge lige og irritere mig lidt, så kan jeg altid gå herned. Og selv lidt lyd med noget, hvis jeg er irriteret noget, gå herned lidt. Det er sådan set det jeg regner med at bruge den her til. Men den ser sådan her ud, guys. Jeg mangler det her, det skal være sådan noget her. Jeg mangler lige over det hele. Sådan lige har lavet det. Så her der skal jeg have. Lukas, så har du lavet? Okay, bare den med. Jeg tænker ikke på kiste, det kan jeg godt. Det var meget baseret på dumt. Kør den her. Så vi ikke på sengen. Okay, sådan der. Hvor jeg snart skal have med mine ting i, jeg vil gerne have i fred. Så gå herop igen. Så går vi. Så gør. Nej, det var ikke det, jeg lavede. Nej, for. Gulvet er rundet. Og så skal vi have den igen for at sætte det på 2 tider. Den er brugt, den har ikke den er brugt, eller hvad bliver det? Nej, det bliver det. Jeg tror, den er i brugt. Eller så den der. Nej, det er ikke den, det er... Det er den her så. Længere tilbage. Går det, eller hvad? Ja, det kører fint lige nu. Nu er det altså, kan jeg så gå ned og så hvad? Det går. Jeg kan da op på senere. Det går lige i starten. Det må lige gøre sådan noget. Og der. Okay. Nu er det også, så det går med lige forstår. Hey, nu kan jeg komme forbi. Hvad? Det er sådan der, ja. Og hvis jeg så... Så vil det gøre den igen. Så. Sådan. Fanden der. Nå. Jamen, det skal jeg lige bedre igennem det, så må jeg lige gå ud med det. Okay, her sådan går med Lukas. Nu ved det her. Nu vil jeg med sammen med det. Hvor fuck er det? Det var også Lukas så på i går, ikke? Som ejer serveren, han er lederen til, han er kongen over hele serveren her. Han er den der bestemmer, hvad vi skal lave med grunden. Han er også, det er Space, der laver reglerne, men det er mest ham, og det er også ham, der laver planning. Jeg synes, det er den der, så kan den ikke ind.
Og det var Nå. også sådan et hus, hvor der stod med 2 altaner, ikke? Og det er sådan en stor hus. Og så er der jo også en stil, der det var servernavn, og også vores YouTube-navn, jeg regner med, at det episode, guys, det kommer til at være baseret på, hvor I ser det, hvor man kan bygge videre måske på det. Vi skal ind og indlægge, vi skal ind og indrette os inden for mig Lukas, og så skal vi også ind og se, så kan vi ind og filme systemet, så eksempel systemet det er opbygget. Og ellers så skal I se, når vi opprøver simpelthen, så har vi også fængsel, det ved jeg faktisk ikke, om vi fik set i går. Ellers så ser jeg det i hvert fald lige nu hurtigt. Det ser sådan her ud, guys, sæt videre. Herinde, der er en dør, så rundt nok super, sådan der. Så er det sådan, at Lukas han laver det overholdelse nu, så du ikke gør en skid uden command-score. Du kan ikke gøre noget, som du ikke skal være mur eller sådan noget. Så stiller han der på, og så gør han sådan her. Så kolder han ned, så er du sådan set hernede, så vil du ikke komme ud igen, så lukker han den her efter dig over. Så er du komme ud igen. Så jeg glæder mig lige nu til det der, jeg kommer nok ikke til at få det ned, fordi jeg er ikke sådan en, der her kommer 100 systemer jo, og det er jeg ikke gør meget, eller vil der være ærlig hen. Det er nu, hvis han begynder at se til os og giver os mad, så det ikke dør han. Og herinde, der er en regel. Stjæler man, når det ikke rigtig Lukas stjæler man, så er det ikke sådan, at man sætter fængsel 10 minutter så. Jo. Og stjæler man igen, så er det 20 minutter. Så Yes. den hæver igen og igen og igen efter Tiden. okay. Og det er en regel herinde, det er, at man må ikke gå ud af Minecraft, når man sidder i fængsel. Man skal være inde i Minecraft. Du må godt gå ud og lege udenfor, men du skal være inde i Minecraft, når man sidder i fængsel, ellers tæller tiden ikke. Sådan nu. Virker det nu? Se her. Shh. Klik i håndtaget. Ja. Fuck. Bag du. Sådan der, sådan lukket. Se. Lol. Hvor det kommer så ud igen indenfor. Ew! Hvor kommer så ud indenfor igen? Det kan man jo. Nå ja. Oh my god! Jeg skal trykke et håndtag herinde og fuck. Nej, jeg har en. Det bliver til noget andet noget det her, men den her, den skal vi have gemt os. Okay, så jeg begynder bare at indrette det herinde og fjerne noget tag her, så vi kan vælge det. Vi kan jo være her. Okay, det var her den var. Så tager vi lige at dække det her til. For når man flyver herover og kører ned her, så kan man godt se knappen. Ja, det er ikke særlig godt. Hvad er nu med at bruge det her rum til så? Hvad for et rum? Det her rum herinde, vi laver nu, også to. Ja, det må jeg ikke se, fordi det er... Her vi bygger det her op, vi skal snige til noget der i gang. Så hvad synes du, vi skal bruge det til? Jeg ved ikke. Altså, det skal jo nok være en ting som... Ej, jeg siger ikke, det skal være budt, men det skal du ikke godt, hvad jeg mener. Det skal være sådan lidt... ret hemmeligt det. Hvor er det der? Restore that. Det skal lige finde med det. Okay, jeg tror, jeg har fundet en cave herinde, fordi der er i hvert fald vand over det hele herinde. Okay, nu er den lukket, det er så ikke. Godt, jeg har ordnet det nu. Super. Jeg begynder bare lige at dække noget på herinde, så man kan gå herinde. Yes. Jeg ved ikke med på det, det skal være vores lille bunker på skyldsrum derhenne. Jo. Skal jeg så ved jeg godt, hva'? Jeg laver en Superman Batman, jeg laver rustning herinde, ligesom Superman, de har det dragt derinde. Ja. Det laver jeg herinde. Jeg siger bare, at jeg kan ikke være så længe, for jeg skal gå her klokken her klokken 11, der skal jeg gå. Du skal op til Vestbrugs og græs. Nå, jeg skal ud til en vens fødselsdag, så. Okay. Men Nico, se, du skal komme og se. Jeg har... pis os! Der. Sådan der. Hvad skal vi se? Så er den færdig.
Man kan Kom, betyde- vi skal udenfor. Ja. Se, man går herhen. Hemmelig, så Janne han ikke ser håndtaget. Hvis du sniger ja, her, okay. så kan du se håndtaget hernede, så kan du hive i det. Nu er den selvfølgelig lukket, så man ikke kan komme ind. Er det sådan, du er lukket nu? Ja. Men vi kan egentlig få gjort Men det. jeg med, hvis vi ser på det her, ikke? Og jeg er nemlig til præcis sådan der, det skal være, så man ikke kan se det herinde også, jo. Fordi det her, det gør... Prøv at se her, Nico. Jeg er ikke. Elis, du må godt sin mikrofon lidt tættere på, bare ikke for tæt på, for jeg sidder og laver YouTube lige nu. Altså, jeg kan ikke høre, man kan ikke høre dig ret meget, det er bare derfor. Okay, jeg kan se, om jeg skal have en supermarked senere i dag. Ja, det er Du kan sige, hvis man kører en dag, så er det blevet senere i dag. Måske en gang i aften, du er lige klar. Ja, jeg er faktisk klar. Det er der kassedame herinde nu. Lad os ikke have For i aften, der kan jeg være her hele aften, fordi jeg skal ikke noget i morgen, så det er det der. Det skal jeg skal op til mormor, men det er så, jeg kan bare køre, når jeg vil op nu. Nå ja. Men guys, Men Nico, du har vist skiltet, ikke? Det nye skilt. Se guys, det var smukt det nye skilt, det der, I skulle se. Det er smukt. Vores servernavn og vores også YouTube-navn. Så har vi billedet af Jannik, et billede af Lukas, serveren, ejeren midt i, og så et billede af mig ved siden her. Men guys, håber I nød dagens episode, og vi ser med i næste video. That's it, Brian?